Jeg hedder Jens Søndergaard, og jeg er direktør her hos Dankalk. Og Dankalk er jo en virksomhed, hvor vi producerer masser af forskellige kalkprodukter i omegnen af 550.000 tons om året. Samlet set så er vi 24 ansatte. Generelt her på kalkværket, der har vi jo, som siger, vi har godt med hinanden, og vi er ikke så mange folk, men vi løfter i flok, det synes jeg. Jeg synes bare, det er en fed arbejdsplads på grund af igen det fællesskab, vi har, og det store maskiner, vi har at køre med. Er man maskintosset, og man kan lide store grej, så er her, vi skal være, ikke? De industrier, hvor kalk det indgår, det er jo sådan noget som almindelig byggeri, maling, røggasrensninger. Og derudover så er det jo selvfølgelig klart, at landbruget det aftager en rigtig stor del af det kalk, vi har her. Ude hos vores kunder, der vil man jo selvfølgelig have højst muligt tørstof. Man vil have den reneste gas muligt, før det bliver pumpet ud på vores gasnet. Så er vi jo med til at optimere på det, enten i at tilføje vores kul eksempelvis, eller vores polymer til renseanlæggene. Så det er jo med til at sørge for, at vi har et renere slutprodukt hos kunden. Vi har sådan et overordnet mål om at skal have nedbragt vores CO2-udledning frem til 2030 med 50% i forhold til 2018. Det er det, vi kalder license to operate, og det vil sige, at hvis vi skal være her i morgen, så skal vi også tænke i de baner der. Det er den vare, vi producerer til industrien især. Den er med til at nedbringe klimatrykket på de varer, der bliver produceret med vores kalk. Så derfor hænger det jo sammen i forhold til, at vi skal være gode til at nedbringe klimaaftryk på det, vi producerer, fordi det er det, vores kunder efterspørger. Fordi det er det, der skal være med til at bringe deres varer endnu længere ned. Så der er vi jo ligesom en del i kæden der. Og kalken er jo et gammelt industrieventyr her på egnen, så det vil vi være klart være en del af. Vi har faktisk en ambition om at skal være her i 70, 80, 90 år, måske mere endnu, fordi det er der kalk i undergrunden til, at vi kan.